Okay, hej til alle dem, der nok ser med. Jeg spiller et spil, som jeg tror ikke, jeg kommer til at spille bagefter det her. Det hedder Fears to Phantom episode 1. I har nok set andre folk spille det, men jeg vil bare gerne spille det. Jeg ved godt, I siger nede i kommentarerne sikkert, at jeg er en lille pussy, at jeg ikke skruer højere op, men det gør jeg altså ikke. Fordi det er fucking nøje. Så ja. Play. Øj. Hvorfor er det ikke? Oh hell no. Ej, det var noget. Jeg skruer lige hurtigt lidt ned. Hallo, jeg skruer lige lidt. Fuck. Hallo, jeg kommer til at skrige som en lille pige bare lige. Jeg har skruet sådan ret langt ned. Jeg kommer til at skrige som en fuck lille pige. I don't want to put this up on Reddit just for it to be called a place of it. I don't even know where to start. My lack of good struggles. Ja. Fuck, men jeg glæder mig ikke. Jeg skriger. Siger det bare lige, drenge og piger. I guess I stood to start. It was the middle of the summer. My parents had to left for that week to a trip, which meant I was by myself in the whole week. Also, I feel like I do. I kigger bare, okay? Fuck, man. Jeg glæder mig ikke. Jeg kommer til at råbe så højt. Jeg har skruet sådan ret langt ned. Ja, fuck mig. Så. Get up. Oh, fuck. Okay, host come. Jeg kan forget det. No need to order anything. Already made you listen this morning. Check in the fridge. Okay. Jeg har bare set nogle folk, de spiller det her, ikke? Og hvis der begynder at komme en og sådan kigge der igen, ikke? Jeg har skrevet en ting af det. Ja. Fuck for Katie. Okay, I need... Hvad skal jeg? Can man please? Der fik noget pizza. I ved ikke, hvor fucking kuldegysning jeg får lige. Jeg kommer nok ikke til at råbe så meget, fordi at jeg har ikke skruet så meget færdigt op.
sikkert til at lave en part 2 af det her, fordi jeg er nok alt for bange til at gøre det. Ja. Nice. Jeg skal kraftigt ikke se på tv imens. Jeg bander rigtig meget. Ja, jeg bliver heroppe. Jeg er ligeglad. Jeg bliver heroppe. Skal jeg ikke? I can't focus because the TV is nej. Det siger du ikke, vel? Jo, det siger jeg. Nej, jeg går ikke ned. Jeg går kraftigt ikke ned. Jamen, det er nødt til det. Jeg går kraftigt ikke ned. 10 meter med kymøs. Fuck. I remember how to do so. Ja. Don't stay up too late, you kids. I should get to hear from Mrs. Helen. Okay. Skal jeg sove? Hørte I det bank? Eller er det bare mig? Nej. Hold din kæft. Du skal ikke have den. Jeg føler bare fucking meget, det kommer, der banker på. Nej.
Jeg er ligeglad. Godnat. You jeg smider. Shit. Ja, jeg hejder. Hejde. Shit. Nej, jeg går ikke dernede. Jeg går ikke dernede. Hold nu kæft. Fuck. Jeg går ikke dernede. Hvad? De døde ikke? Jeg er uordentlig heldig. Hvad? Ja, tak fordi I så med. Jeg tror ikke, det er det, der var planen. Men, skriv noget i kommentaren, hvis der er, jeg skal købe den næste. Og den kommer jeg sikkert til at spille sammen med en af mine venner. Eller han kommer til at styre det, tror jeg. What? Det vidste jeg ikke. No. Eller jo, det vidste jeg gerne godt, men jeg tror det er fordi, jeg vidste... Eller, ja... jeg havde bare en lille følelse med, at jeg skulle bare vente. Det sagde i hvert fald, ja, moren der, så, nå, men... I må have det godt, så... Ja, vi ses.